Let's go! Nå, men ja, jeg har så bygget den her cool, mega vild her. Mega vild. Ja, lige til skulderen, så vildt sigtekorn. Og det ikke jo, der kom det sgu. Der kom det sgu der, men ja. Så er den her håndgranat. Håber du kan kigge lidt efter, håber du kan bygge den. Så må du give mig en hånd op, hånd ned, hvis du ikke kan lide den. Hånd op, hvis du godt kan lide den. Og i det hele taget, hånd op, hvis du kan lide den. Hånd op, hvis du ikke kan lide den. Ja, vent. Ja, okay. Og så har jeg bygget den her. Okay, magasin. Så her er der pistolen. P90. Og sigtekornet. Ja. Der er koblet. Men jeg håber at se den anden dag. 6.